Hey venner, vi er så tilbage igen. Minecraft. Der er mange. Hold vent. Så sæk. Bare lige. Musik, det var lige sgu noget på 50. Og. Som selv. Det havde jeg. Spiller stemmer lige meget. Delfiner. Ja. Nå, men vi så. Det lammer stadig lidt meget. Nu gør jeg bare sådan her. Det er så lige meget. Nå, vi så tilbage igen. Hvad sker der lige? Vi er tilbage igennem Minecraft. Overlev survival. Nej, jeg vil ikke dø allerede. Det er pinligt der. Fuck. Nej. Væk. Og jeg tænkte, vi skulle skaffe noget sand i dag. Vi skulle bygge videre på huset. Og det mener du ikke. Lort. Vi skal vist bare ud og skaffe lidt sand og bygge videre på huset. Sådan lidt. Nej, nu skal jeg til at huske, hvor jeg bor. Der, lige her. Vent. Er der græskar? Mums. Altså, vi skal måske ombygge en mine. Nej, det gider jeg ikke. Men jo, vi skal måske bygge en mine, og jeg ved ikke helt, hvad vi ellers skal lave. Find ud af det. Survival game. Jeg var lige hvad vil. Hvis vi vil. Nej. Hold vel. Jeg kommer lige om lidt. Jeg skal bare lige finde mit hus. Okay, jeg er tilbage. Men jeg er lige sådan 10 minutter. Jeg har ikke fundet det endnu. Hvad fuck? Nej. Sig det løgn. Så er det bare stået der hele tiden. Nå, lige meget. Spilletid, men det er lige meget. Køb bare ny. Nej. Men det skal jeg lige have fjernet. Det er jo ikke helt vildt pænt. Og gøre lidt pænt. Bare fordi vi bor i en jordklump, skal det være pænt. Wow, det er det min ting. Ja. Men jeg tror ikke lige for, om jeg havde noget vigtigt, jeg har mistet måske. Nej, det har jeg ikke. Nå, jeg tror bare, jeg går afsted nu. Nej, det har jeg ikke. Nu går jeg afsted. Det var lige vigtigt. Og hvad det er det. Jeg håber I så min anden video her fra i går. Den blev i hvert fald fin nok i forhold til den første. Bortset fra, jeg lagde mærke til, at der kom sådan en pivlyd. Jeg tror det var fordi jeg ikke havde mit headset på. Nu har jeg så taget det på. Jeg håber det hjælper. Men hvis det ikke hjælper, så tror jeg bare lige, at jeg køber et nyt headset. Det kan være, det er det. Ej, jeg køber ikke bare. Prøv at se. Jeg prøver at finde ud af, hvad der er galt. Men pile. Det kan man altid bruge. Undskyld. Ej, det kan det helt vildt. Ekstremt. Mad. Der. Så ved jeg lige, hvad jeg skal bygge. Jeg skal bare lige
Så vi skal have en pickaxe. Det har vi jo. Vi har sådan en skod ind her. Det kan vi bruge til en skid. Vi skal have en stenpickaxe. Jeg ved godt, vi har nok, men jeg tænker bare, at mine skal være her. Hvorfor ikke? Nu har vi alligevel hullet.